Hej Tobias, jeg har fået et bilagssæt, som handler om økonomi i Europa, og bilagssættet består af 7 bilag. Jeg har dertil udarbejdet en problemformulering, som lyder, hvilke konsekvenser har den internationale finanskrise haft for EU-medlemslandene med fokus på Danmark og Grækenland. Så jeg har udarbejdet analyserende problemstillinger, hvordan har økonomien udviklet sig i Danmark og Grækenland efter finanskrisen i 2008, hvilken økonomisk politik føres efter finanskrisen i henholdsvis Danmark og Grækenland, hvordan har den græske gæld udviklet sig i forhold til deres EU-medlemskab, og hvordan kan Danmark forbedre den nationale økonomiske politik. Det her er selvfølgelig nogle diskuterende problemstillinger. I forhold til det første, hvordan har økonomien udviklet sig i Danmark og Grækenland efter finanskrisen i 2008, kan man først tage udgangspunkt i den danske økonomiske udvikling. Overordnet har der været en god, sund og stabil dansk økonomi, som er i økonomisk fremgang ovenpå finanskrisen. En optimistisk prognose for dansk økonomi i bilag 6, hvor økonomien forventes at vokse med 1,6% frem mod 2019. Og når vi generelt har at gøre med høj vækst, så betyder det, at det er en sund økonomi. Tabel 1 viser en positiv økonomisk udvikling fra 2010 til 2015. Det kan vi lige hurtigt kigge på her. Tabel 1 her, vi ser, at BNP'en den er voksende fra 2010 til 2015, altså til 1985 milliarder i 2015. Der er overskud på betalingsbalancen, hvilket vil sige, at vi eksporterer mere, end vi importerer. Og det er godt, så længe at overskud ikke bliver for stort. Og det er også voksende, kan vi se her. Det offentlige budget er til gengæld over i den negative side. I 2014 var det faktisk positivt, men det er så blevet negativt igen, og det kan både være godt og dårligt, men det vil vi ikke komme ind på her. Arbejdsløsheden til gengæld, den er faldet, hvilket er godt for økonomien, og inflationsraten er også faldende, hvilket også er godt for økonomien. Så generelt tegner der sig et meget godt billede af dansk økonomi og den danske økonomiske udvikling. Og sammenhængen mellem bilag 6 og tabel 1 er også klar. Altså sådan, de illustrerer begge, at Danmark er i økonomisk fremgang, og at vi måske egentlig er på vej i en højkonjunktur. Vi har et citat herfra fra bilag 6. Dansk økonomi befinder sig i en højkonjunkturmæssig neutral position og på vej ind i en højkonjunktur. Det er ikke større ubalance i økonomien, som kan hæmme en fortsat stabil fremgang, skriver Nationalbanken i analysen. Altså der er ikke nogen store bums under vejen i økonomien og nogle ubalancer, som kan medføre, at man skal kunne hæmme den her stabile fremgang, som vi har haft siden finanskrisen. I forhold til Grækenlands økonomiske udvikling kan man sige, at overordnet er det en usund, ustabil og elendig græsk økonomi, som er ramt af massiv gæld, dyb recession og negativ vækst. Altså negativ vækst medfører usund økonomi, som medfører, at man har en krise eller en recession. I forhold til at beskrive Grækenlands økonomiske udvikling, har vi nogle nøgletal for tabel 2, som jeg kan kigge på her. Og det er blandt andet, at BNP'en først og fremmest er faldende, markant faldende fra 2008 til 2014. Statsgælden er til gengæld vokset sig endnu større. Også de her to er meget, meget dårlige for økonomien. Betalingsbalancen er, man har et underskud. Hvilket siger, at man importerer mere, end man eksporterer. Problemet er bare det, at man så har en udlandsgæld, hvor så man skal afdrage og betale rente af, og det er ikke særlig godt. Omvendt, det går i hvert fald nedad, så det ser lidt bedre ud her. Det offentlige budget går også nedad, men vi befinder os stadig over i den negative side. Arbejdsløsheden til gengæld, den har vokset markant til 26,5% i 2014, og det er meget usundt for økonomien. Og det hænger også sammen med, at der er kommet flere fattige i samfundet, i det græske samfund, altså 15,8% i 2014, altså som er helt fattige. Og de er helt fattige og sådan noget, de har også en meget lav årlig disponibel indkomst, og den er for eksempel også faldet her fra 2008 til 2014 til at være nede på 8.833 euro, og det er ikke særlig meget. Så generelt tegner det sig et meget dårligt billede af Grækenlands økonomi, og den er særdeles dårlig, og det er en usund økonomisk udvikling. Og så i forhold til hvilken økonomisk politik føres efter finanskrisen i henholdsvis Danmark og Grækenland. Først og fremmest Grækenlands økonomisk politik efter finanskrisen har været præget af en kontraktiv økonomisk finanspolitik, som også betegnes som en stram økonomisk finanspolitik. Og den har de været tvunget til at føre af EU, fordi at EU har lånt en del penge, altså i form af nogle lånepakker på flere milliarder kroner, for at Grækenland skulle skabe økonomisk vækst igen, og så har der så været tvunget nogle finanspolitiske stramninger fra EU til Grækenland. Og der har været en økonomisk sparepolitik, altså offentlige besparelser og skattestigninger, og det har man også gjort igen, for at man ikke bruger for mange penge på det, og at man i stedet for sparer sig
ud af krisen, som man siger. Massiv nedskæring og skrappe reformer, altså det har der været rigtig meget tale om, og det er der stadig fokus på, og det har man gjort for at betale af sådan på statsgælden, som sådan i bilag 2, ser vi. Et citat her: kræves massiv nedskæring og skrappe reformer, så landene kan betale af på statsgælden, der er på over 2.230 milliarder kroner, altså et enormt statsgæld, som kræves at betales af, og herfra har EU tvunget grækerne til at føre den her kontraktive økonomiske finanspolitik, som i princippet ikke er særlig godt at bruge under økonomisk krise og lavkonjunktur, men der har EU har i hvert fald gjort det, fordi at de har været nødsaget til det, altså at låne Grækenland penge, og så har Grækenlands gæld blev så større i takt med, at de låner flere penge af EU. Og generelt har den her økonomiske politik ikke haft nogle gode resultater, som vi også så op i tabel 2, hvor vi så, at BNP'en var faldende, arbejdsløsheden den var steget markant, og der var kommet flere fattige, og altså sådan generelt så har det ikke været en effektiv økonomisk politik, men det har været en politik, som EU har måttet være nødsaget til at føre, altså en økonomisk politik. Dansk økonomisk politik efter finanskrisen har været ekspansiv finanspolitik fra 2008 til 2010 for at sætte gang i økonomien igen grundet finanskrise og lavkonjunktur, og det har man det har man gjort, fordi at det er sådan noget man gør, når der er lavkonjunktur, så sætter man gang i økonomien igen, fordi at man kan have haft et faldende BNP, man kan have haft stor arbejdsløshed, og så kan ekspansiv finanspolitik hjælpe med at gøre det op. Det her er så researchet, det er ikke noget, der kommer til udtryk direkte i bilagene, men det er noget godt at research, så ved man i hvert fald, at det sådan har det været fra 2008 til 2010. Til gengæld i 2010, så skal der en udvikling i form af, at Danmark fører en stram økonomisk finanspolitik fra 2010 til 2017, hvor der er finanspolitiske stramninger i form af blandt andet offentlige besparelser. Generelt fra 2008 til 2017 har vi at gøre med en overvejende stram økonomisk finanspolitik, og det har Danmark og mange andre lande i EU faktisk gjort, fordi at de vil forhindre den røg samme gældsfælde som Grækenland. Vi har blandt andet haft besparelser, de offentlige besparelser, vi har talt om, de kom blandt andet via pensionssystemet, kommer til udtryk i bilag 5, men der har også været tilbagetrækningsreformen, som man har fokus på i 2010, for eksempel i Danmark, og det har man så blandt andet gjort for at øge udbuddet af arbejdskraft, det kommer også i bilag 5, og der er et citat her: foreløbig er det ingen udsigt til, at Finansministeriet opgiver udbudssænkningen, tværtimod arbejder med at modernisere de økonomiske modeller endnu mere i den retning. Altså udbudssiden og sådan generelt, det er meget monetaristisk økonomisk politik, man har fokus på her, og det har kendetegnet lidt Danmarks økonomisk politik efter finanskrisen, men det kommer vi ind på senere. Hvordan har den græske gæld udviklet sig i forhold til deres EU-medlemskab? Det har været en utilfreds befolkning, og det har der været, fordi der har været mange nedskæringer og besparelser i det offentlige, og det har medført, at befolkningen er sure, fordi det er gået meget ud over dem og deres indkomst og sådan noget. Og selvfølgelig også, at der er blevet kommet rigtig mange fyringer og sådan noget i det offentlige, men ja, i forhold til, som jeg skal have, demokratisk underskud og mistillid med befolkningen og politikerne, skyldes det, at politikerne er sure over, at befolkningen er sure over, at politikerne har været med til at acceptere alle de her nedskæringer, som EU har sagt, som EU har sagt skulle ske, og det har gjort, at befolkningen og politikerne har været uenige, og der har været demokratisk underskud, at befolkningen på en måde ikke føler, at politikerne lytter til dem og tænker på deres bekymringer. Derimod har alt det her medført en social uro og en usikker fremtid for Grækenland i EU-samarbejdet, fordi at det har været uvisten, hvordan Grækenland har ville håndtere den her situation. Og der er et citat her: men afstanden mellem politikere og folk vil kun vokse større, og det er ikke til at sige, hvilket slags land der vil være tilbage, når gælden er betalt. Altså for bilag 2 her. Og det vil sige igen, den her afstand mellem politikere og befolkningen medfører, at man får det her demokratiske underskud her. Og man ved jo ikke, hvornår den her gæld vil være decideret betalt, og derfor er det altid sådan en uvist økonomisk fremtid for Grækenland, men også en uvist fremtid for Grækenland i EU-medlemskabet, fordi at der er meget fokus på gælden lige nu. Græsk EU-medlemskab fører til kæmpelån, det gør det jo, fordi at Grækenland har haft den her massive gæld, og det har medført, at EU har måttet låne dem rigtig mange milliarder kroner, for at de selvfølgelig kan komme kan få økonomisk vækst igen og komme oven på den slemme finanskrise, som har ramt dem især. Men
generelt så tegner det sig ikke så godt, at EU er nødt til at låne Grækenland så mange penge, fordi at det ikke er godt for græsk økonomi. EU til gengæld er optimistiske omkring Grækenlands økonomiske fremtid i EU. Det kommer til udtryk i bilag 4. Og ja, altså der har været en konflikt mellem IMF og EU om hvorvidt man har den samme tro på, at Grækenland kan overkomme den her store gæld, og der er IMF mere uenige og mener, at EU måske skal tænke mere på en gældslettelse, fordi at det er nok mere urealistisk, at Grækenland kunne inden for de kommende år blive helt sådan gældfri, og det er måske et for tungt et pres at sætte Grækenland, at de skal udsættes for så stor en gæld. Men EU mener dog, at det er optimistisk. Der er optimisme omkring Grækenlands økonomiske fremtid i EU, og at det nok skal komme til at gå bedre for Grækenland. Alt i alt så er Grækenland jo stadig medlem, en del af EU-medlemskabet, og det vil de fortsat være, indtil at man selvfølgelig siger nej, det gider man ikke mere. Hvordan kan Danmark forbedre den nationale økonomiske politik? Og der kan man vælge enten at føre ekspansiv keynesiansk finanspolitik, eller føre økonomisk politik, som er bygget på monetarismens idéer. For eksempel om en selvregulerende økonomi. Og begge økonomiske politikker kan skabe vækst for Danmark, og nedenfor så kan man se et eksempel på, hvordan begge økonomiske politikker kan bruges til at skabe vækst i Danmark, og der er udtaget udgangspunkt i henholdsvis bilag 3 og bilag 5. For eksempel den monetaristiske økonomiske politik, det talte vi lidt om før, det var det der med, at man ville hæve pensionsalderen, højere pensionsalder, og det vil så øge udbuddet af arbejdskraft, for her fokus på udbudssiden. Flere vil komme i beskæftigelse, priser og lønninger holdes nede, konkurrencedygtige virksomheder kan sælge mere og ansætte flere, og på længere sigt vil det altså medføre, at man får en stigning i væksten og beskæftigelsen. Citat her fra bilag 5: ved at presse flere på arbejdsmarkedet kan priser og lønninger holdes nede, virksomhederne blive mere konkurrencedygtige, kan sælge mere og dermed ansætte flere, og beskæftigelsen og væksten vil på længere sigt stige. Ekspansiv keynesiansk finanspolitik, altså her i form af store skattelettelser, som er fokus på et af bilagene, eller forøgelse af offentlige udgifter, medfører en stigning i efterspørgsel. Her ønsker man, at der skal være en efterspørgsel i samfundet, hvilket kan medføre, at produktionen stiger, arbejdsløsheden falder, BNP vokser. Sund økonomi, når BNP vokser, så medfører det, at man har en sund økonomi i vækst, som på samme tid er en vigtig forudsætning for lavere arbejdsløshed. Så her har man også fokus på at øge efterspørgselen, som man får flere i beskæftigelse, om at produktionen på samme tid også stiger, fordi det er meget vigtigt for, at økonomien kan vokse. Citat fra Nationalbankdirektør Lars Rohde, som advarer et eksklusivt interview mod Jyllandsposten, regeringen mod at slække på toiletten i den økonomiske politik. Han mener ikke, at der er plads til store skattelettelser, og advarer mod risikoen for overophedning på arbejdsmarkedet. Altså helt grundlæggende, så advarer Lars regeringen mod at føre ekspansiv finanspolitik i det her citat, og det gør han, fordi at økonomien faktisk økonomien er god lige for tiden, og der er en god økonomisk udvikling, og ved at føre ekspansiv finanspolitik er måske ikke lige det oplagte nu, hvor at vi er på vej i en højkonjunktur, og derfor så kan det være meget slemt, fordi at man bruger det jo ekspansiv keynesiansk finanspolitik, bruger man jo udelukkende, når man er i en lavkonjunktur, hvor man kan sætte gang i økonomien igen. Så her advarer han decideret regeringen mod at føre ekspansiv finanspolitik. Konklusionen her, den vil jeg ikke komme ind på, fordi at jeg har desværre ikke tid til at komme ind på den, og jeg tror heller ikke, det er så vigtigt, fordi jeg kommer ind med de væsentligste pointer. Mange tak for den her gang.